lidt varmt, så derfor har vi flyttet vores træning udenfor, så vi ikke sover og dør varme indenfor. Er det godt? Vi skal sidde på mit tæt nu. Nu skal vi til at øve kasseprogrammet her udenfor, og det er virkelig varmt. Inden vi skal lave show, så er vi taget ud for at spille minigolf, og det bliver rigtig sjovt. Hvordan synes du, det gik, Ella? Jeg er faktisk ude. Åh, tæt på. Du svarer om op imellem her, så er den. Sorry. 6. Nå, Jeppe og mig, vi lavede et væddemål, og desværre tabte jeg, så nu skylder jeg Jeppe 2 kugler is. 2 kugler i bær. Jeg vil gerne bede om kirsebær. I bær for bær. Og kokos. I bær. Nu er vi lige kommet ind i bussen, og nu skal vi tage på vej til Strøget. Nu er vi kommet ind til Strøget, og nu kan vi bare lige gå lidt rundt og kigge i butikkerne. Drenge, hvad kigger vi på? Verdens pæneste fodboldtrøje. Men vi havde ikke nogen Barcelona-trøje. Atus er, at vi mangler Mads. Han forsvandt inde i Lego-partiet. Prøv lige at se, hvad jeg sendte til dig. Her kommer han. Jeg skulle ind og se, hvad for en Lego-figur jeg var. Det har vi lidt lært af, så aldrig splitt jer op, når man er mange. Og nu mangler vi lige, altså. Det er faktisk lidt ironisk. Jeg har købt nogle nerds, og så har jeg købt en hårspray. Sitter der ved Sarah. Så jeg skal på den her. Jeg har også Karias, men nej, du skal også på den her. Jeg skal prøve den her, og vi skal begge to på den her, og så skal jeg prøve den her. Ej, prøv at se nogle flotte billeder. Mangler lidt af næse. Eller? Der er også dernede. Ja, det er lidt bedre. Vi er på vej tilbage nu, fordi vi skal ind til et eller andet museum, så det bliver meget fedt. Nu er vi lige kommet til Rapplist, Believe It or Not, og det er en masse Guinness rekorder, og det glæder vi os super meget. Rapplist, Believe It or Not, er en del af Guinness World Records Museums, hvor I skal ind og se det. Det tager cirka en halv time. Så er der H.C. Andersens Museum, vi skal ned og se bagerst, at vi når det. Det er ikke sikkert, vi når det. Vi tager det her for os, og så mødes vi, så ser vi mere tid til resten. Der skal den stjerne på væggen her. Vi har lige noget, du skal prøve. Prøv lige at komme med her, og så prøv. Kan du se den ring derinde? Prøv at se, om du kan finde den. Og hælde den. Kan du ikke se den? Kan du ikke se den? Du kan tage den ring, der er herinde. Jeg har lys. Ej! Nu har vi været på Ripley's Believe It or Not Museum og H.C. Andersen Museum. I dag har vi fridag, så vi skal ud og køre go-kart. Jeg glæder mig virkelig meget, og det skal nok blive mega fedt. Så lad os komme afsted. Klar, Emilie? Ja, meget klar.
Oscar, var det godt? Ja, det var ret sjovt, men det var også lidt nøjeren, fordi jeg var lidt bange for at falde af. Hvordan havde du med at sidde fast? Det var sådan lidt mærkeligt, mens jeg skulle sidde og gøre sådan her. Men jeg fik hjælp, og så fik vi en ny go-kart, så nu dur den. Faktisk tredje omgang, jeg fandt ud af, at man rent faktisk kan dreje sig. Vi snakker ikke om det. Jeg tror måske, det er 8 år, som jeg siger, kørte, og jeg kørte lige ind i en væg 2 gange på 3 runder. Og det tog mig 12 minutter at køre 3 runder. Hvad plads er det? Ja, vi er på 8. plads nu. Så det er okay, tror jeg. Det er bare fordi, at man kører så hurtigt. Ja, og man så man skal lige svinge, så altså, man flyver bare rundt. Der. Så når man trykker speederen i bunden, ikke, så flyver man bare tilbage, så kører man bare. Det er vildt fedt. Sjovt, men det gik meget hurtigt, og jeg ville jo køre ind i banderne hele tiden. Det gik meget sjovt. Og kæft, det var sjovt. Ja, det var vildt sjovt. Hold op. Har det fedt? Ja. Kørte du hurtigt? Ja. Sådan, jeg tror nærmest det hurtigste, man kan køre. Jeg endte lige inde på en 7. plads, meget flot 7. Og vi endte på en 10. Altså, det kunne jo altid have været bedre, men det er jo også svært, hvis man er den eneste, der gør noget på holdet. Og det var ikke dig, Laura. Og det var ikke mig. Nej, overhovedet ikke, tror jeg. Jeg tror, hun trækker det. Nu er vi altså ved at være færdige her i Kastrup, og i morgen der skal vi pakke teltet ned. Og næste gang, vi pakker teltet op, det er i Odense. Og det er altså sidste gang, vi pakker teltet op for i år. Så tak, fordi I er med. Vi ses. Hej.